Hej, jeg hedder Mathias, og jeg kommer fra Amager, hvor vi har et lille planteavl med grøntsager på en 30 hektar, som vi går og passer derhjemme sammen med de gamle. Og så er jeg til daglig elev her på Smedegården, hvor vi driver en 800 hektar selv, godt og vel, plus minus. Ja, Mathias kom her, eller søgte herude først, og jeg kendte ham faktisk en lille bitte smule. Han kom fra København af Amager, og vi vidste alt om både ham og hans familie var friske unge, men jeg synes det var lidt som 17-årig, hvordan han skulle komme herud. Men så kom han selv og havde fået et værelse oppe i Roskilde, så der var ikke længere, han kunne tage en knatter, der kom på arbejde. Ja, men en typisk arbejdsdag her, det er, at vi møder kl. 7 om morgenen i frokoststuen, hvor vi lige sidder et kvarters tid og får morgenkaffen og fortæller om dagligdagen og får at vide, hvad vi skal lave og hvad han skal lave, og så vi alle sammen ved, hvad det drejer sig om, ikke? Hvad vi alle sammen går og laver. En god elev er en, der er der til tiden og ikke er sur over, at det arbejde det samme måske en halv time mere, end det er efter fire. For det her erhverv, det kan vi altså ikke lige lukke kl. 4 altid. Ja, det er rigtig lærerigt, når man så kommer ud og får føling med tingene. Og ligesom, hvad skal man sige, får lov at rode med det, ikke? Og man får at vide, hvis det er forkert, så får du altså også at vide, det er forkert. Det er ikke bare en fejl, du har skrevet på et stykke papir, når du kommer på skole. Det kan jeg godt lide ved det. Det er gået godt med Mathias her. Det er det, og vi er meget glade for Mathias. Han er vist interesse for det, han skal, og altid glad og uanset. Det er ikke alle arbejde, der kan være lige sjov, men vi prøver også på at fordele det imellem hinanden.